Jeg har altid gerne vil være socialpædagog. Til starte med var det for at arbejde med unge kriminelle, som alle rigtig gerne vil arbejde med. Men så fik jeg lige pludselig et arbejde, bare vikararbejde, gennem min vens mor med udviklingshæmmer. Og det gav mig et eller andet. Altså, jeg kan ikke forklare det. Det gav mig bare et eller andet spark bag, der sagde, at jeg skulle arbejde med den målgruppe. Min mor, hun var rigtig, rigtig syg. Hun blev rigtig, rigtig syg i 2017. Og jeg arbejdede over 200 timer om måneden. Og da jeg havde allermest brug for min chef, ville hun ikke sygemelde mig. Og jeg havde virkelig brug for at blive sygemeldt, fordi jeg kunne ikke arbejde mere. Der hjalp socialpædagogerne mig rigtig, rigtig meget. De hjalp mig med at få min løn. De hjalp mig med at blive sygemeldt. De hjalp mig med at få pension. De hjalp mig med at få alle de tillæg, jeg skulle have haft under arbejdet, som jeg ikke havde fået. En fagforening for mig er, når det virkelig, virkelig brænder på, og så har man dem i ryggen. Man ser dem ikke til hverdag, men hvis du virkelig har brug for hjælp, så kommer de altså som lynet, og så hjælper de og sørger for, at det hele nok skal gå. Så man ikke står med det hele selv.